egentlig? Espero que ande bem. Min ven og datter har lige nogle ting mælk, pose, smør, og de skal lægges på plads. De er lige kommet. Så er der æg. Det er godt at spise æg. Der er meget protein. Og nu er jeg færdig med min service. Er det brød? Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Og så putter jeg lidt jam på og spiller de andre. Det ser sådan her ud. Det smager virkelig godt. Prøv det. Køkkenruller. Det havde jeg også brug for, fordi jeg havde ikke nogen derhjemme. Det var også færdigt. Dejligt. Og nu skal jeg lave chai til min mand og børn. Her bruger jeg noget kardemomme til chai. Nu putter jeg ind i. Og det her er stedet for sukker. Gut hedder den på pakistansk. Og sådan et stykke. Det smager virkelig godt med den her. Nu har jeg brugt i cirka en uge. Børn kan også godt lide det.